Og det er Mike Kalis fra Sparta. Kan du se på det langt side? Og jeg ser en gamle udelsetrøje. Og vores Sparta er i Frederiksskov, som vi normalt går så på 100 meter og 200 meter. Thomas Kortebæk, som han må bedst løbe 48,6 på 400 meter. Han skifter til trespringeren Dennis Mikkel. Så skal vi for tredje gang i dag se Nick Jensen, der vandt 8 meter, og det er jo 2 år på 15 meter. Og så har Esbjerg sendt et nyt ung talent, der sad ikke på et stadion. Tom Rue Jensen hedder han. Dennis Mikkel i fin stil viser, at han kan ende sin 60 point. Og Dennis Mikkel, han skifter til højdespringeren Jonas Koldgaard. Og det bliver vist Jonas debut på 400 meter. Jeg synes, Tom han får lidt baghjul. Og så har vi Kenneth Mærk, sin sværvægter, på sidste tur. Kom nu, Tom! Kom så, Tom! Helt hjem! Kom, Tom! Kom, Tom! Og sidste tur for Odense, det er sidste års danske mester i diskoskast, Emil Mikkelsen. Og så får vi det nye unge talent fra Esbjerg ind på Lån, Tom Rue Jensen. Hvad er Jonas? Og nummer 2 i hardcast, Thaj Lundermann, løber også en 4x400 meter tur for Esbjerg. Tak. Og Jonas Bøjgaard kommer i mål her. I var så meget fin vindertid, 3.35. Kjelle Bærs viser, at han kan anvende en stød fugle. Og vi fik også de skal skære sig i den længdesignal. Og hammerkasteren Thaj Lundermann lukker ballet. Det er vores spidsfinale.